Hej alle sammen, og velkommen til endnu en livestream med kanalmedlemmer her, på Rosus YouTube-kanal. Vi er kommet lidt senere i gang, end vi plejer. Det er på grund af tekniske problemer med et kamera, som det ikke lykkes mig at få til at virke. Så nu nøjes vi med et kamera af mig, og ikke af, hvad jeg sidder og laver med alle mine knapper. Jeg tror faktisk også, at vi er klare. Nu skal jeg lige have den der sænke, fordi ellers så presser jeg overhovedet. Sådan der, så går vi i gang med at presse. Og Karoline Rasmus skriver, hej min ven, og hej med dig, Karoline. Gamer Sunesen, Ghost Dragon skriver, hej Rose, hej med dig. Karina Robert Christensen, kan man være med? Det kan man, hvis man er kanalmedlem ind på en YouTube-kanal. Og i dag har vi faktisk en spritny kanalmedlem med, og det er mega, mega lækkert, at vi får nogle kanalmedlemmer, som rigtig gerne vil være med til at spille. Det er jeg super, super glad for. Det her lille job her, det kan jo godt gå hen og tage noget tid, hvis jeg ikke kan ramme den vogn der med min presser. Så må jeg ud og have den smidt op bagefter, men det gør jeg egentlig heller ikke noget. Jeg prøver så godt jeg kan at ramme chatten over og læse, hvad der står. Og Torben Jens skriver, god aften Rose, god aften med dig Torben. Og du må undskylde mange gange, vi kom lidt senere i gang, men som du selv kan se, så mangler der et kamera. Det er... Jeg har haft en lille smule tekniske problemer med at få noget kamera til at virke, og så lykkedes det mig faktisk til sidst at få kamera til at virke med mig selv, og det tænkte jeg, at det er der nok nogen, der hellere vil have, end at det er af min hånd. Så derfor beklager jeg rigtig mange gange, at det lige er sket. Det er der ikke nok at vide. Vi er selvfølgelig i gang med at køre videre. Så derfor er jeg ved at presse den marker. Det så vi jo sidste gang, at jeg var i fuld gang med, at ballerne de hopper jo fint op i vognen. Og de hopper faktisk også ved siden af, hvis jeg lige drejer midt i det hele. Nu skal jeg faktisk lige... Der kom Torben Jensen har doneret 109 kroner endnu gang i kæmpe superchatten. Super seje Torben Jensen fra Norge, som er kanalmedlem. Og som for øvrigt bruger rigtig meget tid sammen med vi andre inde på Discorden. Det er super, super godt. Har lige netop startet superchatten med 109 norske kroner. Mega, mega sej. Torben Jensen. Som endelig har fået sit rigtige navn og logo på sit billede. Så det var super, super godt. Mega lækkert. Nu mangler jeg egentlig kun lige en række. Og så mangler jeg lige en chat derovre. Og den ramt. Den her presser og den vogn her, det er noget af... Det bedste, jeg har set af småballepressere i Farming Simulator. I hvert fald, hvis det skal smides op i morgen. Så får vi lige Karoline Rasmus med 10 kroner igennem Superchatten. For anden gang i dag, der kører Superchatten, og det er Karoline Rasmussen, som også er inde på min Discord, og som vi også taler med stort set hver dag. Super, super lækkert. Tusind tak for det, Karoline. Mega lækker. Lukas og Laban. Rose, kan vi spille en dag? Og til det kan jeg næsten med sikkerhed sige, at jeg har rigtig, rigtig svært ved at finde overskud til at spille med en hel masse. Jeg bruger meget tid på at lave videoer, bruger meget tid sammen med mine kanalmedlemmer med de her live chats, eller live streams, som jeg laver sammen med dem. Så det går der rigtig meget tid med, og så har jeg selvfølgelig også et arbejde ved siden af, som jeg skal starte på i morgen tidlig. Det bliver super sjovt, håber jeg, at starte på arbejde igen. Nu har jeg ikke været på arbejde i, 2,5 måneder eller sådan noget, og så skal jeg jo lige pludselig til det. Det bliver mega godt. Det er jeg sikker på, det gør. Axel Kiel, god aften, din legende. Har du haft en god dag? Super fed kommentar at få. Så mega, mega godt, Axel. Karoline Rasmus skriver, det er super hyggeligt at snakke med dig. Tusind tak, og lige mod Karoline. Mega lækkert, at du også kommer ind i chatten og med. Nu må vi se, om jeg kan finde vejen op til hestene. Og på grund af de her lille smule vanskeligheder i starten af livestream, så har jeg her... Jeg har ikke planlagt noget som helst. Jeg vil have det kamera til at virke. Det lykkes overhovedet ikke. Så nu kan jeg ryge direkte på skrotteren, katten. Fordi så gider jeg ikke have to kameraer. Hvis det alligevel ikke virker, når jeg gerne vil have det, så er jeg ikke noget at bruge den til. Ej, jeg ved ikke. Jeg prøver selvfølgelig at se, hvorfor. Men det lykkes mig at starte et kamera i gangen. Og det er jo ligesom lidt dumt, når jeg gerne vil have to startet. Er der ikke... hvor har vi heste henne? Det er noget med den vej her ud af. Der kommer Gyllekong, som egentlig kom med sidste gang. Så det er mega lækkert. Jeg har den mark her, skal jeg faktisk have presset bagefter. Så jeg kommer til at presse en hel del. Men det er ikke med den presser her. Det er nemlig til grisene, og de skal have rundballer, har jeg bestemt.
Er der et eller andet med, at der er ingen trafik er mere? Ej, jeg skulle lige til at sige, er det et skilt med Rosus griskår, der hænger der? Ikke fordi vi skal blande serierne sammen, men det ligner da mistænkeligt meget. Der skulle bare have været en gris, så skulle der stå noget andet. Så lige på afstand, så troede jeg faktisk, at der var nogen, der havde været inde og manipulere en lille smule med billederne, men det er det ikke. Super lækker krog for øvrigt. Ja, det ser super lækker ud. Jeg ved ikke, hvor lækker det er at besøge den. Jeg besøger aldrig krogerne. Der ligger en masse baller der, der skal samles sammen, men vi er også en 3-4 stykker inde på mappet i dag. Så det vil være rig mulighed for at få samlet en masse baller sammen. Og de baller, jeg skal over og presse, de havner nok helt ned i bunden af mappet, men så er de også meget, meget nemmere at hente. Så er der noget med til højre her, og til venstre, og så til venstre med det samme. Ind af den her lille bitte vej. Og grunden til, at jeg lige har kortet op, da det er fordi, at nu vil jeg ikke bruge en hel masse tid på at køre forkert. Det var den, der jeg lige skulle ind i. Sådan der. Jeg synes, min traktor, den drejer utrolig mærkeligt i dag. Det kan jeg ikke helt forstå, hvorfor den gør. Og nu får jeg lige over på mobilen, nu skal jeg lige have den opdateret, fordi Axel har doneret via MobilePay. Super sejt, Axel. Tusind tak for donationen. Det er mega lækkert, du har lyst til at komme ind og donere via MobilePay. Se, hvis jeg nu sætter vognen der. Den der. Så kan jeg lige se, om jeg kan få presseren bakket herind igen. Et eller andet sted. Den skal nok stå. Det bliver måske ikke helt så nemt. Men jeg prøver, og så kan jeg jo faktisk ikke gøre mere. Den skal egentlig bare lige, og så skal man lige dreje ret skarpt, når hjulet lige kommer rundt om hjørnet der. Hvis traktoren den så også kan dreje ret skarpt, så det der, det skulle man næsten tro, jeg høber på. Men det har jeg faktisk overhovedet ikke. Det er ikke engang mig, der har bakket den ind til at starte med. Og den her, den kører jeg om til hestene, fordi de kan lige så godt få noget af det her hø her med det samme. Og det tror jeg måske egentlig bare, at jeg lader ligge i vognen. Fordi det er det eneste, den skal bruges til, det er hø her ind til hestene. Så skal jeg finde ud af, hvor de skal have det henne, om det er... Om de har tro, eller hvad de har. De har også mange heste. Kan jeg vide, hvor de har det tro, han jeg skal have fat i? Der er et eller andet heroppe. Så må vi lige heroppe og kigge en smut. Men der er heldigvis rigtig mange, der allerede har skoven over i chatten, og det er super, super lækkert, at der er så mange, der har lyst til det. De skal have noget vand. Så hvis jeg nu lige sætter traktoren der og hopper op i vognen. Jeg må nok kunne hoppe op i den vogn her på en eller anden måde, og så tage en balle. Det må jeg også kunne på en eller anden måde, og prøve at smide ud til tru derude og se, hvad der sker. Bum, så kom den lige i. Det der. Ah, der er også hul her i siden. Det var måske endnu nemmere at gøre det på den måde. Jeg er lidt spændt på, hvor meget de egentlig skal have. Nu er det ikke lige fordi, at heste det er noget, jeg passer helt vildt meget. Så skulle de ikke have mere. Den kan vi bare lade ligge. Fordi så lige snart de har spist en lille smule, så tager de nok lidt mere af den der. Paul Mann Larsen skriver, hej Roso, hej med dig Paul. Jeg håber, at du har det super godt og har nydt det dejlige vejr. Det har jeg. Jeg har nyt og nyt. Nu skal jeg jo ikke snakke for højt, fordi jeg har været ude og klippe hæk. Det har jeg overhovedet ikke nyt. Det er jo en slags arbejde. Og det gider jeg faktisk helst ikke. Jeg vil helst bare gerne sætte og lave video i stedet for. Men det kan man ikke altid bare lige få lov til. Jo, det var super lækkert at gå ud i solen og blive stigt. Tror jeg faktisk godt, man kan kalde det. Og så har Jarle 123. Super godt. Jarle 123 har doneret 50 kroner igennem superchatten. Min gode ven Jarle har doneret mega godt, at vi lige kunne få superchatten i gang. En gang til i dag. Mega lækkert. Se, den drejer altså simpelthen bare ikke ordentligt, den gør ikke. Den drejer alt for langsomt. Der må være nogle indstillinger af en eller anden art, som man kan gå ind og lave. Og det her med, at den ikke drejer ordentligt, det er super, super træls, når jeg skal bakke med sådan en 4-hjulet vogn, fordi det ved alle jo godt, at... Jeg skal jo ikke ned på marken. Hvad gør jeg? Jeg må kunne gøre et eller andet smart. Hvad kan jeg gøre, der er smart? Kan jeg ikke køre forlands ind? Så nu gør... Sådan der, og af med den, og så kan jeg køre videre den vej her. Det der, det var alligevel noget af det smarteste, jeg har gjort i dag. Så er jeg egentlig færdig med hestene der. Jeg tror, at der kommer en op og tager den lille grønne.
vandvogn, der står op ved hesten, og så lige får fyldt noget vand i den. Nu skal jeg egentlig ikke den vej der. Kan jeg ikke komme den anden vej? Eller er det her bare markvej? Det er det. Nå, jeg er nødt til at køre den vej der. Jeg skal op og have fat i en pres over ved grisene. Anders Jensen, hej med dig, Rosu, og god aften her fra Vinkel. Tusind tak skal du have, Anders Jensen, og i lige måde, mega lækkert, at du også kommer med i dag. Som I ved, så når jeg kører ud på de her veje her, så har jeg lidt problem med at læse over i chatten, så det er kun lige det, der springer i øjnene, jeg lige har mulighed for at få læst op. Men lige snart kommer ind og kører ind på en mark, så tror jeg måske, at det kommer til at gå lidt nemmere. Og Poul Mads spørger, om jeg kommer og tager hans hæk, og det ønsker du ikke, Poul. Fordi normalvis så skal en hæk være fin lige. Og hvis det er noget, min hæk den overhovedet ikke er, så er det da hverken fin eller lige. Men den er blevet klippet. Jeg tror faktisk, at jeg er bedre til at klippe hår, end jeg er til at klippe hæk. Men der er nok ikke lige nogen, der tør at forsøge sig med, hvor god jeg er til at klippe hår. Det er også lige meget. Ej, den hæk, jeg har herude, den er sammensat af måske 8 forskellige hæksorter og 17 forskellige træsorter. Så det var ikke verdens nemmeste opgave at få den klippet. Kan jeg nok vide, hvor jeg er på vej hen, fordi... Jamen, det er egentlig ret rigtigt, det her. Så skal jeg læse Brian Fraser. Han er jo selvfølgelig med over i chatten i dag. Og som I kan se, så har han et gul medlemslogo. Så det er super sejt. Og så var det var ikke den her vej med det samme. Det er ikke engang sikkert. Det var det nok ikke. Vi tager bagvejen. Sådan. Ikke for at få noget tid til at gå, men simpelthen bare fordi, at jeg skulle have været lige ud. Og så skrev Kim Alex, at jeg skulle huske kaffen. Det er der sikkert også. Tom Jensen har også skrevet kaffe. Så det må jeg hellere gøre, mens jeg bremser her. For det må være her, jeg skal ned. Der kommer Siggy. Han er måske på vej over til hesten efter vandvognen. Kan jeg vide, hvorfor han vælger at køre ind i mig? Det kunne selvfølgelig være, at han skulle have fat i mig. Det ved jeg jo selvfølgelig ikke. Nå, den traktor her, den sætter jeg herover, for den hører jo ikke til herover. Der må stå en traktor herover, jeg skal have fat i. Ah, nu er der et eller andet med. Det er jeg simpelthen nødt til lige at gå ind i shoppen og kigge, for der er et eller andet med den her presser her, vi har. Den kræver måske lidt flere heste, end en normal rundballepresser, den gør. 98. Og hvad havde vores traktor, der skulle strække den? Ah, nu kommer jeg da lige hurtigt forbi. 100. Jeg ved ikke, om den er for lille. Det burde den egentlig ikke være. Hvad har den der? Den har 120. Jeg tror, jeg prøver... Nej, det gør jeg ikke. Jeg tager den traktor, jeg kører i, for jeg synes faktisk, at... jeg kan huske et eller andet om, jeg så en video med en, der skulle prøve med sådan en 98 hestes Ford der, og det lykkes ikke. Og så får vi Peter Fyn med på banen over i Superchatten med 20 kroner. Super lækker, Peter Fyn, at du har tid til at komme ind og se video, og at du synes så godt om det, at du har lyst til at donere via Superchatten. Så mega, mega godt. Tusind tak for det, Peter Fyn, som for øvrigt også er kanalmedlem og har været det i... Jeg kan slet ikke huske på lang tid. Men mega, mega lang tid. Så det er super, super fedt. Nu skal jeg... jeg er nødt til at lige gå herind og kigge. Det er ikke altid, jeg lige går herind og kigger, når vi lige har nogle opgaver. Men jeg skal have fundet en mark, som er blevet høstet op ved nummer 44. Den er kultiveret. Og hvad har vi? Nummer 3. Mark 3 og mark 4. De er høstet. Vi kører ned og finder enten mark 3 eller mark 4, og så får vi presseren foldet ud, og så får vi lavet nogle rundballer, så vi også har noget strå til grisene. Og så har vi Bjørn Petersen med fra Viborg. God aften med dig, Bjørn. Super dejligt, at du har lyst til at... Ja, den drejer simpelthen dårligt. Super dejligt, du har lyst til at komme ind og kigge. Mikkel Aalund skriver, kan du ikke læse min besked? Det er jeg overhovedet ikke sikker på, jeg kan. Det kommer an på, hvor langt op den lige står... Har du så fået sol, eller er du helt krivid, skriver Mads? Det var ikke lige den besked, jeg skulle have fundet. Jeg kan ikke lige finde, at Mikkel Aalund, han har skrevet noget til mig. Den er nok bladret helt ud af skærmen. Det er da ikke noget at ved. Så prøv at skrive det en gang til, og måske prøv at unformulere det.
Det kan jo være, at botten den lige har taget beskeden. Nu skal jeg jo lige se, om jeg er på vej den rigtige vej. Mark 15, det er også vores. Ej, jeg skal helt ned til Mark 3 og Mark 4. Det er super langt i traktor igen. Og så herefter, hvor den ikke kan dreje helt som den skal. Det er lige utroligt, så hurtigt man bliver vant til. Når jeg er inde i min let's play, så drejer den på en anden måde. Den drejer hurtigere. At jeg kan dreje lige meget på rattet, men den drejer utrolig hurtigere og reagerer på en anden måde. Det gør den ikke her, så derfor skal jeg lige passe lidt på, specielt når der er en bæk hernede. Der holdt Sigge inde. Med han nok ned og finde vand. Et eller andet sted. Så nu går der lige ud, så er der chance for, at jeg ikke kører galt så længe. Så skal jeg lige til højre og så til venstre, og så har vi Mark 4. Den er presset. Kan jeg se, der drønner Gyllekong rundt nede. Jeg må håbe, han finder en traktor med en frontlæs. Så skal vi Mark 3. Hvordan finder vi nemmest den? Det finder vi også ved at køre den vej her. Min plan var også, at det skulle være Mark 3, men hvis nu at Mark 4 den var tættere på, så har jeg selvfølgelig taget den. Men den kørte jeg jo presset sidste gang. Så nu har jeg faktisk kørt og presset de sidste mange episoder. Så det lover jeg. I næste episode skal jeg overhovedet ikke presse. Christoffer Klitz skriver, god aften fra Sjælland, god aften med dig. Nu skal der komme en lille bitte vej ind herhenne. Den kom der, så skulle vi gerne have... Nej, Rosu, det er en torsk! Vi skal jo ned igennem byen for at komme om til den mark der. Nå, sådan er det. Det har jeg glemt. Det er også tåbeligt, man skal om igennem byen. Så kunne jeg have drejet til højre der, men det gør jeg ikke, fordi så skal jeg dreje så frygtelig skarp. Det skal jeg ikke. Vi skal den her vej rundt. Og så skulle den gerne ligge lige herinde. Der var den. Og var det ikke noget med, at jeg startede her et eller andet sted med mig i taskeren? Det gjorde vi, og så får vi lige Flemming Nielsen med 20 kroner på Superchan. Super sej, Flemming Nielsen. Mega, mega sejt, at du har lyst til at donere igennem Superchan i denne livestream også super, super lækkert. Så nu må vi se, om den her traktor, den kan trække den pres her. Det burde den kunne, men det kunne være, at jeg skulle tage den der over i stedet for. Maria Thomsen skriver, du er den bedste YouTuber. Tusind tak for det, Maria Thomsen. Nu må vi se, om jeg kan huske, hvordan man læser af. Det kan jo godt blive lidt et problem. Og jeg mener, jeg har en idé om, hvad knap. Hej Rosu, jeg synes, din DAF er rigtig god. Men det med det rust, der er lavet rødt lys i kabinen. Og det er... Mikkel Ålund, han så bak. Se mig, kan min traktor ikke bak? Det kan den ikke. Det var da mystisk. Nå. Det kan ikke passe, den kræver rigtig mange hestekræfter, den presser her. Det gør den bare. Det synes jeg ikke, at den kan være bekendt. Så må jeg hjem og hente den anden, fordi det her, det er ikke noget, der skal tage flere timer. Ja, 12 i timen, det er måske også godt nok. Nå, jeg prøver at se, om jeg kan køre lige, mens jeg læser over i chatten. Elias han skriver hej, og Svend han skriver hej. Magnus skriver god aften, Rosu. Jesper Schmidt skriver dag, Rosu. Og den her 120 heste, jeg skal kun bruge 100 til den presse her. Det her, det er min tid simpelthen ikke til pjat. Vi skal hjem og have en anden traktor. Og det gør vi bare lige i en vestfart, fordi vi kan ikke... Er det ikke noget, man kan komme den her vej her? Det tror jeg, man kan. Så den her, den sætter vi lige der. Så skal vi have fundet en anden traktor. Ikke den der, heller ikke den der. Og den er måske lige hissig nok. Der er holdt noget der. Hvor mange hestekræfter har sådan fætter der? Det kunne da godt tænke mig lige at vide. Den har 100, det er simpelthen ikke nok. Det er ikke nok. Den der. Yes, sir. Den nubber jeg. Den har hestekræfter nok. Sådan. Af med den. Maria Thomsen skriver, hun også spiller Farming, så det er super godt.
skal jeg finde ud af, hvordan jeg kommer ned til den mark dernede igen. Prøver vi lige at køre den her vej. Så jeg kan uden at køre det hele i stykker. Og på min mobile pay, der kan jeg se, at udover at Peter Fyn, han valgte at donere gennem Superchatten, så har han faktisk også valgt at donere 20 kroner igennem mobile pay. Super sejt, Peter. Du lige prøver begge to af, om det lige virker, som det skal. Og det gjorde det, så det var super lækkert. Tusind tak for det. Jeg er en lille smule, jeg havde sådan glædet mig til den der klagspresser der, men er det ligefrem, man er nødt til at finde en traktor, der ikke engang kan køre på de veje her, for at overhovedet have en rimelig mulighed for at trække den. Det her er overhovedet ikke regnet med. Kan vi ikke komme igennem her et eller andet sted? Der har vi i hvert fald den der Luzernmark, som jeg holder lige ved siden af, men det er jo Holland. Der vi kan komme den her vej. Den tager vi. Jeg ved ikke, hvis markvej vi kører ind over, men og Nick, han vælger lige New Holland. Det gør han så ikke alligevel. Så nu skal vi bare se løjer. Nu skal jeg passe på med, at jeg ikke kommer til at trække den stakkels presse, der er i stykker. Den her, den kan. Sådan, og ned med kortet, fordi det behøver jeg faktisk ikke for at finde rundt herovre på marken. Sådan, 15, den er totalt ligeglad, og det går ovenikøbet lidt opad. Så skal jeg bare lige huske at være en lille smule mere klar, når jeg skal det her. Så kan jeg lige få den der slået fra, imens vi læser af. De streger, eller GPS-stregerne. Nå, jeg må se, hvor langt jeg kom. Gitte T skriver, kan man joine, og det har Brian svaret på, at man skal være kanalmedlem. Hvilke match spiller du på? Rose skriver, Mathias, der spiller på Sandy Bay. Eller Sandy Bay. Der er nok flere forskellige måder at udtale det på. Vi får lige tippet den der af. Sådan. Christina Camera. Er det Farming Simulator 19? Og det er det linderagtigt. Super fedt spil. Daniel Jørgensen, han sender to YouTube-logoer under tag, og Torben, han skriver mere kaffe. Jeg skal skymme lidt, jeg skal snart læse af. Jeg ved ikke, om det er nemmest at gøre sådan her, eller om jeg så glemmer noget. Eller om det bare er nemmest at bakke en lille smule. Normalt så bakker man. Selvom det kan godt være utrolig hårdt. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om det er med de presser, man har i dag. Men når jeg kørte presse, så når den begyndte at binde den her balle her, så skulle den simpelthen bare have fulde omdrejninger. Og så var det bare i bakgear med fulde omdrejninger. Og det går egentlig ikke ud fra. Det er så frygtelig sundt for en kobling. Af med den der. Og luk igen. Victor Peterbak skriver, hej hej med dig, Victor Peterbak. Mega lækker, du også har tid til at komme og kigge lidt farming i dag på livestreamen. Der kommer så lige nogle helligdage, men det er der ikke nok at ved. Har du pakket din bil til i morgen, skriver Kim Alex. Det har jeg overhovedet ikke. Det tager ikke lang tid at pakke den for at tage på arbejde. Jeg skal bare lige have min computer og lader til min arbejdstelefon. Det er det eneste, jeg skal have pakket, så er den klar. Den er ikke engang blevet vasket. Rose, jeg elsker din video. Du er god YouTuber og spiller selv Farming Simulator 19. Og jeg er din største fan. Det er super lækkert. Super glad for at høre Jakob Larsen og Tobias DK skriver. Hej Rose, min ven. Og hej med dig, Tobias DK. Ej, den drejer heller ikke for skarp, så en stor Deutsch. Jeg kan vide, om der kommer nogen ned og begynder at samle dem her op med noget frontless og halløj, eller hvordan det ser ud med det. Jeg tror egentlig, at alle ballerne de vil rulle her ned ad bakken. Det gør det ikke. Mathias Adam skriver, hej Rose, min ven. Hej med dig. Jeg beklager alle dem, jeg ikke har nået at læse. Men sådan er det. Når jeg kører ude på vejen, så er det ikke nemt at læse. Og når jeg kører og ikke laver GPS-arbejde, så er det også svært at læse lige alt, hvad der foregår over i chatten. For nogle gange går det rigtig hurtigt. Jeg skal køre med en Dodge 5006, når jeg er ældre.
Lige nu kører jeg i en Yanmar med 20 heste. Super, super godt. Er jeg gået glip af noget, skriver Magnus Rasmussen? Overhovedet ingenting. Skal vi se, hvor langt jeg er nået. Kaffe, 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 skriver Kim Alex. Jeg skal lige op og have vendt rundt, inden jeg skal have kaffe. Der kom Sigge lige med vand. Det var mega godt. Og det kræver meget vand lige, når det er så varmt ude, som det er lige nu. Det er da det passer, det bare er lige så fint. Og så på tværs. Hvad er din yndlingstraktor og lastbil? Det er John Deere og Volvo. Det var nemt at svare på. En stor kop kaffe skal du lade have, når du kører på arbejde. Og det skal, og det bliver lige netop i den kop her, som I kan se, som har været med på mange af mine livestreams. Det bliver lige netop i den. Og jeg drikker mange kopper, når jeg er ude at køre bil. Jeg skal altid have kaffe, når jeg er ude at køre. Vi kan lige tage der 61, der ser med, og 61, det er faktisk rigtig mange, fordi lige nu, der har vi jo vejret, som trækker rigtig mange udenfor, og vi har noget pinser, som ikke helt er slut endnu. Men der er stadigvæk rigtig mange, der er på ferie, så jeg synes 61, det er faktisk overhovedet ikke regnet med, så det takker jeg jo super mange gange for, at der er 61, der har lyst til at komme ind og se farming på sådan en mandag. Som egentlig er en heldig dag. Så skriver Frederik, kan min ven ikke komme ind på min bane, hvis jeg har mods? Jo, det kan jeg godt. Den nemmeste måde, jeg kan hjælpe på, det er, hvis man joiner min Discord. Og så hopper derind, så skal vi nok hjælpe også, selvom du ikke skal spille ind på den 24/7 server, som er tilknyttet den, så skal vi nok hjælpe sådan dig og din ven, de kan komme til at spille sammen, også selvom I har mods med. Ingen problem. Det gør vi med glæde. Og så kom der jo lige netop lynhurtigt et link fra Brian Frese til Discorden. Så skal vi videre heroppe af. I en fart. Og jeg tror, ballerne, dem lader egentlig lige ligge. Dem skal jeg ikke samle sammen lige nu i hvert fald. Jeg tror, der kommer andre ned og har lyst til at samle baller sammen. Sådan. Og ned med den igen. Hvorfor der lige en søndag, skriver Mads. Jeg ved ikke lige, hvad han mener, fordi jeg mener, det er mandag i dag. Det håber jeg da. Ej, jeg håber faktisk ikke, det er mand. Så skal jeg på arbejde allerede i morgen. Jeg håber, det er søndag. For så er det først i overmorgen, jeg skal starte på arbejde. Se, det nåede jeg ikke, fordi jeg skulle drikke kaffe. Fordi den her Deutsche, den bare trækker og trækker og trækker. Mads Christensen skriver, hallo, hallo Mads Christensen. Jeg skulle lige kigge efter, fordi der kunne lige så godt have stået Christiansen. Det er jeg ikke så god til lige at skelne de to der. Og MX Living Day, han er også med i dag og skriver, hej Roso, hej med dig. Mega lækkert. Og få en med ind i chatten og skrive. Så er der en, der skriver længere op faktisk, kan du finde ud af at snakke jysk, det er Lasse Gade? Ja, det tror jeg kan. Jeg synes, jeg snakker faktisk jysk. Eller hvad man nu kalder det, jeg snakker. Vestjysk har jeg fået at vide. Og Anders Jensen, han gør mig jo lige opmærksom på, det er mandag, hvis jeg skulle have glemt det. Og Anders Jensen ved ganske udmærket godt, at sådan noget, det kan jeg sagtens glemme. Mads han skriver, sorry fordi jeg tog fejl, jeg er fri i dag. Der er 60, der ser med. Willy Vølund skriver, hej. Peter Fyn skriver 10 måneder, han har været medlem i 10 måneder og 26 dage, og det er mega, mega lang tid. Og det er super taknemmelig for Peter, som også er inde på min Discord og spiller rigtig meget Euro Truck Simulator og Farming. Og Minecraft for øvrigt.
Peter, han kan bygge alt i Minecraft. Det har jeg set. Det var lige meget, hvad vi bag ham om at bygge. Om det så var Eiffeltårnet, eller hvad det var, så fik vi Eiffeltårnet. Peter Sørensen skriver, hej Rose, du er den bedste på YouTube. Er bedste til farming, jeg har set på YouTube, hvis jeg skal læse det helt nøjagtigt. Og det er ikke altid, jeg lige læser det i den rækkefølge, det bliver skrevet i. Men det er mega lækkert at få at vide. Malte Petter Jensen, hej Rose, jeg har snart fulgt med i 2 år, det er super, super lækkert. Er Andy med i dag? Og laver han politimanden? Nej, Andy han er ikke med i dag. Og så får vi lige Peter Fyn for anden gang på Superchat med 20 kroner. Så 2 gange Superchat og 1 gang MobilePay fra min gode ven Peter Fyn. Som bor ikke ret langt herfra, hvor jeg bor faktisk. Så det er mega lækkert. Peter Fyn han arbejder faktisk i den by, jeg bor i. Så vi kender hinanden. Nu kom der en traktor. Med en frontlæser. Nu samler de baller sammen. Det synes jeg, det er mega godt. Det gælder jo om, at vi skal have noget samlet sammen til de grise. Og de andre dyr. Så de ligesom kan. Men nu tror jeg, vi har styr på hestene. Fordi jeg så unægteligt ud, som om Siggy han kom kørende med den grønne vandvogn. Så jeg tror, at hestene den... Nu kommer en med en lommelygte over i hækken. Nu skal Siggy over. Han er garanteret for at vide af Andy og Jan, at han skal lige holde en lille smule øje med mig. Det tror jeg. Han er busted. Men der er ikke ret mange helligdage. Og dem der er... Hvis han nu bare skynder mig lidt og kører mig harve bagefter. Så længe der ser det. Anders Hedt skriver, ja det kan du glemme hurtigt. Ja, det kan jeg faktisk nemt glemme i en fart. Mig og min ven kigger på dig, skriver Maria Thomsen. Mega, mega lækkert. Er du startet på arbejde igen, skriver MS Living Day. Det gør jeg i morgen tidlig. Klokken 8 skal jeg møde. Så der er planen. Ej, jeg plejer altid lige at komme lidt før. Det har jeg det bedst med. Så skrev Frederik Mølgaard, nu har jeg joined Discorden, så er det bare med at hoppe ind. Så tror jeg måske, at der kommer en ind i et af rummene. Men du, hvis du venter, jeg er helt sikker på, hvis du venter til efter livestream, så er der endnu flere, fordi dem, der hjælper mig her med livestream, de er helt klar på at hjælpe bagefter, det ved jeg. Og det er jeg egentlig også selv. Om jeg så lige får så meget tid bagefter, det ved jeg ikke, fordi jeg faktisk kom til at love min søn, at nu skal jeg jo spille et spil, som han gerne vil spille. Så det kunne godt være, at jeg lige skulle det bagefter. Men jeg er inde på Discorden hver eneste aften. Kan man se din mod, skriver Hansi? Ja, det tror jeg. Jeg tror, jeg har på Google Drive. Hvor de ligger han. Nu skal ham Siggy passe på, for ellers så bliver han lige kørt ned under det halm der. Jeg tror faktisk, det er ham Nick med frontlæseren, der har ødelagt nogle baller. Så det er ikke engang mig, der har lavet heldigt det. Jeg tror, det er ham med frontlæseren. Lenny, god aften, du gamle. Hvordan går det med at presse rundballer? Fed Eurotruck video. Det går rimelig godt med at presse rundballer, nu hvor jeg har fået en traktor, der rent faktisk kan trække den presser her. Og super godt, at du kunne lide min Eurotruck video. Det var et let's play, hvor jeg så at sige starter fra bunden af, uden... Og jeg havde faktisk 14.000 kroner, da jeg startede det let's play. Og så har jeg så egentlig bare kørt lidt rundt og tjent lidt penge og brugt lidt flere penge og... Så skal vi bare lige have det sidste samlet op. Det kan egentlig bare blive i presseren. Sådan der, op med pick-up'en og sluk. Og fold sammen. Den traktor herom, den er blevet kørt. Så skulle vi jo egentlig... Vi skulle egentlig have den her presser herop til grisene igen. Men jeg har egentlig ikke rigtig mere. Jeg skal op ved grisene i dag, tror jeg ikke. Det kan jeg lige prøve at gå ind og se. Hvorfor har nogen ikke lagt den video i weekend, skriver MS Living Day? Det har jeg også. Jeg har lagt en Eurotruck video ud. Kan du vide, om ham med frontlæseren, han ved, at han skal lige tage den presser der med op til grisene, når han er færdig. Det tror jeg, han ved. Nu prøver vi at tage den vej her. Nu skal jeg lige hjem på gården, og så skal jeg lige ind og se, hvad der lige ligger for en super lækker opgave til mig. Hvis jeg kan komme rundt her i min store døjtsund og vælte
bygninger og skilte og det hele. Det kunne jeg godt. Og det hedder skills. Ej, det gør det ikke. Det hedder held. Det ved vi alle. Er det ikke noget med den vej her? Christoffer Christensen har doneret 10 kroner igennem Superchatten. Super sej, Christoffer Christensen. Og man kan se, der er en mørkeblå bjælk dernede, hvor der lige netop står Christoffer Christensen med 10 kroner på Superchatten. Super lækkert. Jeg er mega taknemmelig over, at du har lyst til at donere, og du synes, at det er mega fedt, det vi laver herinde på kanalen. Det er super, super sej. Og Kim Alex har skrevet, Sigge, du skal være sød ved Roso. Jeg synes, det ville være en super god idé. Og det er Sigge også. Sigge, han er super sød. Så skal vi lige... Nu står han der. Nu håber jeg faktisk ikke, jeg fortryder, at jeg lige har sagt, at han er super sød. En eller anden snitter. Og hvad så, hvis vi lige finder en vogn? Vi må have en vogn et eller andet sted. Og hvor må de kan være gemt henne? Vi havde en kornvogn stående et eller andet sted. Eller er der kørt nogen ned med vognen? Det ved jeg faktisk ikke. Der står en vogn derinde. Og med traktor får det hele. Det var da super godt. Så nubber jeg sådan en. Sådan, vi skal prøve den her. Mads Ferguson wannabe. Ej, det er det ikke. Det er vist en traktor, der er blevet lavet ud af noget Mads Ferguson, men vi kunne da egentlig godt bruge en mere til at køre fra, hvis det var det. Vi skal se den traktor her indenfra. Gassen, den bevæger sig, og det gør bremsen også. Gør gearstangen også det? Ej, det gør den dog ikke. Og han er nok ikke så godt, at jeg lige hiver den i bak der. Tom Jens skriver, der er 70, der ser med. Ja, så kan man jo selvfølgelig også komme ind på marken. Og det var måske slet ikke den mark, vi skulle ind på. Jeg ved, hvor vi skal hen. Jeg må nok hellere bare køre med, og så holde en lille smule afstand, for ikke at risikere at blive torpederet. Hvis han lige pludselig hugger den i bakgear, så bare trykker sømt i bund. Floor it. Og så har jeg ham holden inde i kølegrill på min Landini. Hvad er det map, du spiller på? Det hedder Sandy Bay. Tag en tårlunken kaffe, skriver Bjørn. Han kender mig også alt for godt. Det gør jeg så. Så nu er Sigge ved at skubbe et eller andet mere væk. Med snitteren. Sander Hansen skriver, hej Roso, blink, du er monster god YouTuber, det er jeg super, super glad for at høre. Sander Hansen, mega, mega god kommentar. Så har vi Rasmus Petersen, eller Pedersen, skriver, hej Roso, hej med dig. Hansi skriver, det var ikke mig. Og Rasmus skriver, der er 73, der ser ved. Valdemar Jonsen. Kan du ikke fortælle, hvad for nogle mods du har i Oakfield Farm? Det vil tage lang tid, fordi jeg har været op på 156 mods. Og jeg har så fået det barberet ned til omkring 100. Og fortælle, hvad for nogle det er. Men den måde, man selv kan gå ind, og grund til, at jeg ikke deler dem, det er, fordi jeg har været inde og ændre i nogle af dem. Og så må jeg ikke dele dem, fordi ham, der har sat og brugt mange, mange måneder på at lave modder, han har ikke givet mig lov til at lave om på dem og dele dem med andre. At jeg så laver om på dem og bruger dem selv, det er noget andet, men lige snart jeg er færdig med at bruge dem, så bliver de slettet, de bliver ikke delt. Men hvis man ser, at jeg kobler en eller anden gammel vogn på, så kan man se, hvad vognen den hedder. Det står gerne i så et bjælke ned under. Vognen, for eksempel Homemade Bale Trailer, så kommer man ind og søger på det, og så kommer den frem. Inde på Google. Så det er super godt. Hvad for et ret spiller du med? Eller kører du med? Jeg kører med, det hedder Fanatic. Det er ikke så kendt. Sigge, han må have en bulldozer. Det tror jeg da på. Et bulldozer med et snitterskærbord foran. Nu ved jeg ikke, hvordan vi skal op og snit.
Og jeg ved heller ikke lige helt, om jeg kan komme rundt her. Det er en eller anden monster majsmark. Så tror jeg faktisk, at vi nok er nødt til at have en traktor med. Fordi ellers så kommer det til at tage lang tid, hvis jeg skal køre med den her lille vogn. Sådan, så fik jeg også lige bremset. Det kunne egentlig være, at mig og Sigge vi lige skulle bytte, fordi det er måske noget nemmere for mig at køre med snitter. Ej, vi kan lige køre et par omgange. Så kan jeg lige bytte med Sigge, fordi så kan jeg forhåbentlig sætte en GPS til, hvis der er GPS i den snitter der. Det kan jeg faktisk ikke huske, om der er. Men det kan vi jo lige se. Og nu kan den ikke nå herovre. Det var også flot, Rosu, at køre så langt væk. Nå, Sigge, jeg vil gerne bytte nu. Super lækker, Sigge. Så tager jeg lige Russell Madsen. Det er nok fordi Sigge han er bedre til at køre fra end jeg er. Det tror jeg det er. Der er 82 cm, så er der lige pludselig 84 cm. Så skal vi lige have skærbordet hævet. Og jeg venter lige til Sigge han er kørt. Så er der en, der skriver, kan man ikke downloade at et mod, som majsene er grønne? Ligesom mine. Hvis man kigger på mine majs, så jeg tror ikke, de har den farve altid. Og det kan man ikke. Og jeg har været inde, og jeg kan godt så nogenlunde forklare, hvad jeg har gjort. Men jeg vil ikke... Udover det, så kan jeg ikke sige mere, fordi jeg har været inde i spillet og finde... Hvordan... fordi majsene, de er lavet ud af et billede. Selvom de nærmeste er 3D. Og det billede har jeg ved den her stat er et andet billede, hvor majsene ser anderledes ud. Hvordan man lige gør og alt sådan nogle ting der, det vil jeg helst ikke komme ret meget ind på. Fordi det er ikke noget, man bare lige sådan skal gøre. Fordi man risikerer, at man lige pludselig ingen afgrøder har. Hvor har vi også traktor nummer 2 henne? Den skulle jeg gerne have været her nu. Men nu holder jeg jo ligesom bare her og kigger. Så kan jeg jo slukke. Jeg kan nok vide, om den overhovedet ikke er på vej hernede endnu. Så får vi lige Max Asmussen har doneret 17 kroner igennem Superchat. Super lækker. Kan man spille med, skriver Max. Det kan man desværre kun, hvis man er kanalmedlem. Ellers så kan man ikke. Så mega, mega godt. Tusind tak for donationen, Max. Men torsdag klokken 19.00, der åbner min anden server. Og der kan alle være med på nær. Kanalmedlemmer. Så hvis man har lyst til at spille sammen med mig, så kan man om torsdagen spille på min multiplayer server. Så ja, nu blev jeg lidt forvirret, fordi holdt der ikke en traktor og en vogn mere derhjemme. Jeg synes ligesom også, at der kører en rundt derovre. Og så hvis vi nu tager kortet frem, så kan vi være, vi kan se. Der kommer der en. Mega, mega godt. Han skal lige ned her, vende rundt, så er han her. Så kan vi lige fylde et par vogne, det her. Nu er det jo en slags helligdag, så, og jeg kom lidt senere i gang, så kan vi måske godt lige give den 10 minutter ekstra. Men jeg kan fortælle, at vi når ikke at blive færdige med den mark her. Den er vi nødt til at fortsætte med i næste livestream. Hvis vi lige kan nå at få kørt et par omgange, sådan at vi kan køre med GPS'en fra start af næste gang. Og Gyllekongen, han var ikke tilfreds med Neu Holland. Han ville hellere køre i Ferguson. Det er også super godt. Hvis han nu lige kigger den vej her, så ser vi ikke, at han springer lidt over, hvor gæret det er lavest ved at køre igennem hækken. Det må man faktisk overhovedet ikke. Sådan. Så bakker jeg lige lidt, fordi en super god idé at lige tænde for skærbordet. Så en flot Rosu. Så må vi håbe, den Ferguson, den kan trække op ad bakken her. Uden at ramme hverken mig eller noget andet. Sådan der, så er vi kørt heroppe af. Se, hvor vej er længst? Jeg ved ikke, jeg tror det bliver den vej her, så jeg tror egentlig bare lige at sætte en GPS i gang med det samme, fordi så har jeg den til næste omgang. Sådan. Så kører den heldigvis lige selv.
Så vil I se, min PC er brændt skræmt, skriver Emil. Det er mega, mega træs. Rasmus skriver, der er 89, der ser med. Og skriver han igen, at der er 90, der ser med. Tobias DK skriver 90. Tobias Jensen skriver, hej Rosu. Hej med dig. William Kjeldsen skriver, hej igen. Jeg tror ikke, Siggy han når helt herop. Inden den lille vogn, der den er fuld. Men jeg troede egentlig ikke... jeg havde egentlig en idé om, at vi skulle have høstet den majsmark her, så vi havde nogle majs til grisene. Men jeg tror måske, vi har en majsmark mere et eller andet sted. Og det her, det giver jo lynhurtigt en masse ensilage, som vi skal bruge til vores powerfood. Høster du majs? Nej, vi er ved at snitte det. Det er Tobias Jensen, der spørger om det. Kan man være med, hvis man spiller på PlayStation? Skriver Frederik Mølgaard. Det kan man desværre ikke, fordi farming understøtter ikke spil, hvor man både spiller PC og PlayStation. Vi skulle måske have haft en tredje vogn, hvis du nu skulle helt herover. Vi kan lige gå ind og se, hvor langt Sigi han er kommet. Han er ikke engang nået hjem endnu. Så kommer det til at tage noget tid. Inden han er her igen. Og hvad kan vi så lave imens? Vi kan faktisk nok ikke lave noget som helst andet, når sidder og læser op af chatten. Kold kaffe, skriver Torben Jensen. Magnus Rasmus og Rose, ja, du kan godt læse alt, hvad der står i chatten, men du risikerer at køre galt, og det er helt sikkert, at jeg nok skal køre galt. Og så skriver Valdemar, hvordan kan du fjerne ting i Old Field Farm? Det kan jeg ved at gå ind og redigere en hel masse ud af mappet. Så har vi Niels Alexander Juhl Christensen, skriver hej, hej med dig, Ghost Dragon. Vi ses næste gang, Rose, super livestream, tusind tak for det, Ghost Dragon. Hvordan har du opsat dit ret til farming? Jeg har egentlig bare sat den til, og så virker det så nogenlunde. Men mit ret kan jeg gå ind og stille på en hel masse på rettet. Det skal ikke bruge et separat program til. Det er lidt fordelen ved det her ret her. Hvad skete der med Niels Anton, skriver Tobias Jensen. Jeg håber ikke, der er sket noget med ham. Paul Mann skriver, så gik mit tv i sort. Det var super træls. Kan jeg vide, om der ikke snart kommer en heroppe, der er langt ned til Sigi. Hvad gør vi? Jeg ved ikke lige, hvad for en vogn vi kan spænde på den snitter her. Om der overhovedet er nogen. Og der er ikke et eller andet med, at hvis jeg egentlig bare kørte og snitte, så gemte den bare det hele. Hvad med nogle større vogner, der skal snitte, skriver Bjørn Petersen. Ja, det burde jeg faktisk have, men jeg er ikke sikker på, at vi har traktor, der kan trække det. Og så får vi lige Max Asmussen en gang til med 17 kroner på Superchatten. Super lækker, Max Asmussen. Mega, mega godt. Mega lækkert. Jeg tror, at når vi har fyldt Sigis vogn, så må vi nok hellere se, om vi kan få fat i nogle større vogn. Men det tager også en frygtelig lang tid at gå ned og bytte, men det er mega træls bare at holde her og kigge, for jeg kan ikke lave noget som helst. Jeg kan gå ud, og så kan jeg gå en tur, og så kan jeg lave englehop, og jeg kan lave alt muligt. Men det har jeg overhovedet ikke lyst til. Hvor blev ham Sigi af? Emil Nielsen skriver, hej Rosu, jeg har fødselsdag i morgen, og jeg bliver 23 år, og tillykke med fødselsdagen i morgen, Emil Nielsen. Hej, er lige kommet, skriver V2 Risky XD. Jeg kan se Sigi herfra. Ja, det var lidt en streg regning, men det er, som sagt, fordi at jeg kom en lille smule skæv i gang, og jeg har haft mega, mega travlt, og nåede faktisk kun lige at komme ind, så jeg har ikke fået planlagt noget som helst af nogen art, så derfor er jeg nødt til at holde her og vente på Sigi. Om den anden traktor, den så også. Det kunne egentlig godt være, den anden traktor, den nåede at komme. Hej Saroso, følger med dig meget på Oakfield tirsdag og torsdag. Jeg vil ønske, at der kunne komme flere om ugen, da det er mega spændende serie. Det er Blue Eye Rideudstyr. Og så får vi lige Max Asmussen en gang til med 17 kroner på Superchatten. Super, super lækkert. Max Asmussen. Mega lækkert. Nu får vi lige sikker. Hvis vi så lige kan nå den anden vogn, den også lige kan nå hop. Vi kan lige prøve at gå ind og tjekke, hvor langt den er kommet. Så skal jeg nok lige se, om jeg kan få det her planlagt en lille smule bedre. Han holder ned på gården, så han når måske ikke helt hop, inden vi er kørt igen.
Sådan er det nogle gange. Der kan vi ikke helt styre, hvad der kommer til at ske. Tobias Jensen, hvad er den første server? Det ved jeg ikke lige helt, hvad du mener med det. Det kan godt være, at jeg læste det helt forkert. Så får vi Max Asmussen en gang til med 5 kroner igennem Superchatten. Mega, mega lækker, Max. Tusind tak. Jonas Clausen skriver, han er lige kommet. Hvad laver I? Vi er lige i gang med at skal fylde den vogn her en gang til. Og hvis at den næste vogn den ikke når hop, så når vi ikke mere. Men pyp med det. Så når vi noget på onsdag. Og der skal jeg nok få planlagt, ligesom jeg plejer at gøre, så der er noget at lave hele tiden. Nu skal vi sådan set tværs over her, hvor Sigge han nok er nødt til at køre bag ved mig. Så håber jeg, at snitteren den kan spræge hen over traktoren. Det tror jeg lige, det kommer til at gå, hvis han lige kører op på siden af mit skærbord der. Kan han lige netop være. Sådan der, det går mega godt. Op med skærbord, hvis jeg så lige kører lidt frem og vender. Sådan der. Og Kim Erics, han skriver kaffe, kaffe, kaffe. Hvad synes du om mappet? Det er super fedt map, det her. Det er det bare. Der er rigtig, rigtig mange gode ting, og markerne, de har en rimelig størrelse. At, det er så her, i det her tilfælde, at det så var svogen, der ikke har en rimelig størrelse. Det er mega, mega træls. Og så får vi lige Max Asmussen en gang til med 5 kroner på Superchatten. Max Asmussen, super sej. Jeg tror, det er 5. gang i dag, du donerer via Superchatten. Så super, super lækkert. Mega godt. Hvad synes du om maden? Jeg ved ikke lige, hvad det er for en mad. Jeg har fået grillmad. Det smager fint nok. Ellers så spiser jeg jo ikke ret tit. Hvor langt er det tilbage? Der er ikke længere tid tilbage, end hvis at Sigge han når blev fyldt inden den næste traktor, den når at komme herop, og det blev han næsten der. Men vi kan jo lige tage den næste en gang til, når vi nu alligevel er i gang. Så når Sigge han kommer hjem med den vogn der, så bliver han egentlig bare hjemme, og så fylder vi den næste, og så når vi ikke mere. Hvornår på huset, skriver William, det er klokken 18.30. Det skulle det helst gerne være. Ligesom i dag, der blev så lige lidt senere, fordi at mit lille kamera, som hænger herovre bag ved mig, det virker ikke sådan, som det skal. Rasmus, han skriver, der 91, der ser med, og det er mega lækkert. Så får vi lige den der Ferguson, der er nede på plads hernede. Det er jo da en frygtelig spektakel, den her snitter her, den kan lave. Sådan der, det var da meget bedre, det der. Max Asmussen, en gang til på Superchat med 5 kroner. Mega lækker. Tusind tak for det, Max. Nej, han kører med bagruden åben. Puh, det må støve rigtig meget. Så kommer der lige et link til Discorden dernede. Hvis der er nogen, der har lyst til at komme ind og snakke med alle de andre. Så vil vi godt få den der startet op, og begynde at køre. Sådan der. Nu tror jeg, vi har næsten... Nej, vi skal lige lidt... Nu er vi færdige med foræret hernede. Karoline Rasmus skriver, du er mega god. Tusind tak for det. Tobias Jensen, der skriver, hej. Hvilket program bruger du? Til hvad? Kunne jeg godt tænke mig lige at vide i den forbindelse. Fordi det her, det er bare farming simulator. Det er et spil, og ikke... I den forstand et program. Sådan der. Så er det noget med, at vi bare trykker på GPS'en her, og så kører den. Har du ikke en 24/7 server? Det har jeg lige nøjagtigt. Så hvis man er inde på min Discord, så kan man joine min 24/7 server. Hvor har du installeret mappet? Det er Nicky Jensen, der skriver det. Det har jeg gjort inden fra Farming Simulators hjemmeside, der ligger det. Og dem, man henter derinde, de skulle gerne være testet en hel masse. Så bakker vi lige ned her og rundt
Jeg kunne egentlig bare vælge at vende på græsset heroppe, men det gør jeg ikke. Jeg er ikke tilhænger af, at der skal være masser af græs i foran, at man bare kan vende på. Det er mere tilhænger af, at man udnytter det til mark i stedet for. Vi er nede på 80, der ser med. Så det er super godt. Og nu var det ikke længe inden Gyllekongen, han er færdig med det, han er i gang med der. Eller i hvert fald hans vogn, den er fuld. Det kan jeg så desværre ikke se heroverfra, men når den lige pludselig ikke sprøjter majs ud, så er den fuld derovre. Sådan der, mega lækkert, op med skærebordet. Sådan, og så kan vi slukke den, og så kan jeg... Åh, det er hvad jeg bruger til at fjerne ting med i Oakfield. Nå, det hedder Giant Editor. Det ligger også ude på nettet til fri afhentning hvis... for dem, der tør at gå ind og bøvle med at fjerne en masse ting fra nogle maps. Sådan der, så er vi faktisk ved vejs ende. Vi er faktisk over vejs ende. Tusind tak for en lige fin livestream, skriver Flemming Nielsen. Og tusind tak lige mod Flemming. Super lækkert at have dig med i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi der er rigtig mange, der har valgt at donere i dag over på Superchatten. Og tusind tak til dem, der har valgt at donere igennem MobilePay. Så det er mega lækkert. Og selvfølgelig tak til de nye medlemmer, der er inde at spille i dag. Det er super lækkert, at vi kan få nogle nye med ind at spille. Det er jeg virkelig, virkelig glad for det er et super godt map, og det er super sjovt at spille med så mange forskellige. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.